Så er vi til folkemøde på Bornholm, hvor Ingedal Madsen har optaget en masse gode billeder og videoer, og hvor Eivind.dk har lavet en glimrende film. Jeg ser Ingedal Madsen, som ser glad ud. Og Lars Løkke, han ser knap så glad ud. Og der var vi nede det meste af tiden. Og her ser vi lidt forskellige kendisser. Et bager, og så har vi afslutningen på folkemødet. Det var Bert Lorter. Og der har vi Emma, som er den dygtige fotograf. Og her prøver vi at snakke med Pernille. Det lykkes. Og jeg prøver at få Pernille hen på bænken. Og Signe Molde forklarer Pernille, hvad det handler om. Hun ser ikke særlig skeptisk ud. Og så er vi henne ved klimabevægelsens skib. Og så kommer Pernille og møder Jens Olof Pepke. Vi vandrer hen mod bænken med de 6 cm høje ben. Man skulle næsten tro, at Signe Molde og Pernille var perleveninder. Og her på, nå, så har vi lige skræmmebænken. Og så går vi tilbage igen til at måle de 6 cm af. Og så går vi i gang med at save. Det er jo ikke hver dag, at jeg udfolder mig som håndværker, som min gode venindes kusine Tove siger, at jeg kan ikke slå en pind i en lort uden at ødelægge begge dele. Men må dog ikke, det går. Og det er jo rigtigt. Hellere rig og varm end kold og fattig. Og der har vi igen Danmarks Radios flittige medarbejdere og meget hjælpsomme i øvrigt. Folk sidder op på bænken og ser mærkeligt ud. Og hjemmeværnet er med til at passe på os. Sådan er det bare. To herrer på bænken. Jeg prøver at overbevise Signe for 15. gang om noget, hun ikke bryder sig om. Og Danmarks Radio fortsætter optagelserne. Og jeg prøver stadigvæk at overbevise Signe uden held. Og der tager vi den lidt afslappede version. Og Emma går bare til den. Og det er produktionschefen, vi lige så der. Og igen mig som håndværker. Der er ingen ende på det. For træftighederne. Og så må Jens Olof træde til, han er lidt bedre til det end mig. Men Signe kan altså faktisk måle med en lineal eller med en tomstok, det må man sige er godt gjort. Lidt betænkeligt, men det går. Jo da. Der er vi sammen med de rigtig skrappe alarmister. Eivind klipper flittigt. Det går godt. Og Jens Olof, han kan bare det der. Vi var lidt bange for at røge en tommelfinger, men det skete så ikke. Og der sidder vi og hygger os igen på bænken. Og så er der Alex der lige, og han nåede så ikke at komme hen på bænken, han havde andre opgaver, han skulle påtage sig. Og så kom Pernille på bænken, og ja, og så selvfølgelig elegant ud, og jeg skulle straks ned og sidde ved siden af hende, og så skulle vi lige snakke lidt om livet og døden og klimaforandringerne. Og så går Pernille ellers til sagen, som hun plejer at gøre.
vi peger og forklarer, og hun forstår alting. Og Sines rynker i panden, ser vi jo gang på gang, og så fortsætter vi med Pernille. Og så møder vi tilfældige rare mennesker på vejen, som vi fortæller lidt om, hvorfor det er bedre at være rig og varm, kold og fattig. Og her på klimaskibet, der kan vi jo møde nogle af de rigtig hardcore klimaalarmister. Og så møder vi jo en næsten klimarealist, som hedder Morten Messerschmidt,